Backend i WordPress kan man sige er delt op i to områder. Der er et område, der har med indhold at gøre, som svarer til de her fem øverste områder. Og så har vi så de nederste fem her, som har at gøre med systemet eller den måde, vi sætter WordPress op på. Og i den her video vil jeg fokusere på indholdet, hvordan man opretter blogindlæg, hvordan man opretter statiske sider. Og lige kort komme ind på kategorier, medier og tags. De to typer af indhold, som vi arbejder mest med, det er det, man kalder posts eller indlæg på dansk, og pages eller sider. Nogle kalder det også for statiske sider. De to finder vi her. Post har vi her, og pages har vi her. Og hvis vi prøver at gå ud på på vores side her, så vil vi se, at på forsiden bliver der vist i øjeblikket de seneste indlæg, og vi har kun et indlæg, det hedder Hello World. Så har vi en statisk side, og den statiske side, den ligger heroppe ved siden af linket til forsiden. Og i øjeblikket er det stillet op sådan, eller er WordPress, den her standardinstallation, sat op sådan, at alle de sider, vi opretter, kommer op og stå her i den her menulinje, indtil at vi går ind og specificerer inde i backend, hvad for nogle sider vi ønsker at have til at stå her i vores menulinje. Så i øjeblikket vil det være sådan, når jeg opretter en ny side, så vil den komme op i menulinjen. Inde i backend, der har vi vores post til at ligge under post, og dernede der har vi også de to elementer, som hedder categories og tags. Og categories og tags har at gøre med, hvordan vi organiserer vores post, altså hvordan vi har mulighed for at lave et hierarki eller lave et tværgående vokabularium over vores post, altså hvor vi kan give dem nogle tags, som vi kender det fra blogs. I vores pages har vi ikke mulighed for at kategorisere dem, fordi de netop er nogle statiske sider, som vi kan bruge til at f.eks. sætte ind i menu eller på anden måde henvise til. Så forskellen på post og pages er, at post er det her dynamiske indhold, som vi kender fra blogging, og pages er det her sider, som vi kender typisk fra et CMS. Og netop WordPress stammer fra bloggingverdenen, så derfor er det naturligt, at vi har de her post adskilt som et indholdselement for sig. Når vi går ind og klikker på All Posts, får vi en oversigt over vores post, og i øjeblikket har vi kun en, som vi så ude på forsiden. Og det kan man så gå ind og rette i, og man kan selvfølgelig også gå ind og oprette den. Man kan også gå ind og slette den, det her. Hvis jeg ønsker at slette den, så klikker jeg på Trash. Hvis jeg ønsker at rette den, klik på linket her eller her. Hvis jeg bare lige skal rette nogle få oplysninger, så kan jeg klikke på den her Quick Edit. Jeg vil tilføje et nyt blogindlæg, så jeg klikker på den her Add New heroppe. Og herinde der kan jeg skrive min titel, og det er så det, der kommer til at stå i overskriften, det der kommer til at stå heroppe. Og der vil jeg så skrive min første WordPress. Og hernede i teksten, det er så den, der kommer til at stå hernede. Det er den her. Der vil jeg så skrive lidt om, at jeg har nu skrevet. Så nu har jeg min tekst, og jeg har min titel. Nu kan jeg så vælge at publicere den, eller gemme den ved at klikke på Publish. Men inden da, der vil jeg lige kigge ned på de her med kategorierne og tags. For her der har jeg mulighed for at oprette kategorier. Og jeg har mulighed for at sige, at den skal bare være i den kategori, der hedder Uncategorized. Jeg viser lige om lidt, hvordan man kan ændre den her Uncategorized, så den fx hedder Blogindlæg. Det kan også godt være, at jeg ønsker at lave en ny kategori, som handler om teknologi. Så den det er min teknologi-kategori, og det er den, som jeg
som jeg anvender til at smide alle mine blogindlæg, der har med teknologi at gøre. Nede i tekst er jeg så mulighed for at angive, hvad handler det om, hvad er det for nogle emner, der bliver behandlet i det her blogindlæg. Og det kunne fx være, at det her det handler om WordPress. Det kunne også godt være, at det handler om JavaScript. Og så alligevel ikke, så tror jeg ikke, at jeg vil skrive noget om JavaScript her. Så jeg kan slette den igen hernede ved at klikke på det her lille ikon. Og så har jeg mulighed for at angive et billede til den her post eller det her indlæg. Så det her er sætte mit featured image. Klik her, og så får jeg mulighed for at uploade billeder eller hente fra mit media library. Og mit media library, det er så tomt i øjeblikket. Så jeg kan hente fra min egen computer. Jeg kan også drag dem, altså trække dem ind her og drop dem her ind i det her felt, så bliver de uploadet. Jeg klikker bare på den her knap, og der kan jeg så hoppe ned til for eksempel mine billeder. Og der har jeg et WordPress logo til at ligge. Det bliver så uploadet og så gjort klar til at jeg kan bruge det. Og hvis jeg nu lige går herned, så kan jeg se at jeg kan give det en title. Og det er fint nok det her WordPress logo. Det vil også være fint hvis jeg gav det en alternate text, sådan der hensyn til søgemaskineoptimering. Jeg kan give det en caption, så der kommer en tekst til at stå nedenunder. Det ønsker jeg ikke rigtigt. Jeg kan også give det en beskrivelse, bare sådan så jeg har en beskrivelse internt i WordPress. Og så er det så, at der er en link til det. Så det vil sige, at når jeg indsætter et billede, så bliver det automatisk sat, så bliver der automatisk lavet et link rundt om billedet. Og det ønsker jeg faktisk ikke rigtig så tit at have. Så jeg klikker på den her none, så bliver det fjernet igen. Så kan jeg bruge alignment og så videre. Det er ikke så relevant, når vi taler om at bruge det som featured image. Det er mere, hvis man skal indsætte det i et indlæg, skal det stå til højre eller venstre i forhold til teksten. Og jeg vælger så, at mit det skal være full size, for det her 320x320 pixels, der jeg ønsker, at det skal være. Så skal jeg klikke på det her link, hvor der står Use as Featured Image. Hvis jeg klikker på den her Insert into Post, så vil det ikke blive sat ind som et Featured Image. Så jeg klikker på den her, Save, og så skal jeg herop og klikke på krydset for at lukke den igen. Så vi kan se, at nu har jeg fået det som Featured Image, det her fine WordPress logo. I øjeblikket der er status for mit indlæg, det er draft, altså som en som midlertidigt, en klade. Og det kan jeg så begynde at rette her, ved at sige, at det skal være brugt til et review, eller hvad du nu gør, hvis man siger, at man har flere, der sidder og redigerer. Man kan også vælge at sige, at sit indlæg det skal være passwordbeskyttet, eller det skal være privat, så det ikke bliver vist offentligt. Man kan også vælge at lave den her, den skal stå øverst på siden. Altså som en, det man kalder en sticky post. Ja. Og så kan man så her angive, hvornår det skal publiceres. Hvis man nu sidder og producerer 10 blogindlæg, som man skal have publiceret over de næste 5 dage, hvor man er væk fra kontoret, eller væk fra computeren, eller på ferie, hvad det måtte være, så kan man så skrive her, hvornår de skal publiceres, og så vil de automatisk blive tilgængelige på de tidspunkter. Ingen af de ting har jeg lige brug for lige nu, men jeg kan publicere den, sådan at den kan komme ud på min forside. Og hvis jeg går herud, og så lige reloader her, så vil jeg se, at nu har jeg så et nyt indlæg heroppe øverst. Og hvis jeg klikker på det, så vil man se selve indlægget. Og i øjeblikket er der ikke noget, der viser det her featured image. Fordi det her tema, det er ikke sat op til at vise et featured image. Men nogen vil gøre det sådan, at de viser det herop, for eksempel, når jeg klikker på et indlæg, eller viser det herop ved siden af overskriften. Men se hernede, så er der mulighed for at kommentere på sådan et indlæg. Og det er ikke sikkert, at man ønsker at have kommentar på sin indlæg, eller på sin side, for den sags skyld. Så for at slå det fra, så skal man finde det felt heroppe under Screen Options, som hedder Discussion. Og når man har valgt det på, så kommer den her ned under den her boks, der hedder Discussion. Der kan man så vælge at klikke den her fra Allow Comments og Allow Trackbacks, så der ikke er mulighed for at kommentere. Så når jeg gemmer den her eller opdaterer den,
ved synet om Gud her, og genindlæser den, at nu er der så ikke noget nu commons closed, som der står. Så man ønsker at få de her tekster væk, så er det, at man skal ind og rette i det her tema, eller tilpasse det her tema. Hvis man ønsker at altså være fri for hver gang at skulle ind og klikke den her allow comments til, så skal man lige slå et smut forbi settings hernede, og så vælge under discussion, at man klikker den her fra, der hedder allow people to post comments on new articles. Og det gælder selvfølgelig kun, fordi artiklet bliver oprettet efter jeg har gemt den her indstilling. Så det vil sige, når vi går ned og gemmer den her indstilling og går tilbage til vores posts, så vil vi se, at den her Hello World, der er der stadigvæk tilladt at kommentere. Og hvis jeg går ind og opretter en ny, så kan vi se, at nu er den slået fra den her. Man kan stadigvæk tillade trackbacks, og det kan man så også indstille herinde under discussion. Der. Den der. Gemmer indstillingerne. Og så går jeg ind og tilføjer en ny. Og så kan vi se, nu er de begge to slået fra. Kan vi ikke hverken kommentere eller trackback, men hvis det er, at man ønsker at sige, den her, lige præcis det her indlæg, det skal man kunne kommentere på, jamen så kan man altid gå ned og så lige klikke den til. Pages er stort set det samme. Hvis man klikker på den der add new, så vil se, det er nogenlunde det samme. Vi har en titel heroppe. Det kan være, at jeg skal lave en titel eller en side, der har med portfolio at gøre. Og herinde, der vil jeg så på et tidspunkt lægge noget lidt mere indhold ind. Det kan være, at der skal stå noget om, at dette er bare en del af alt. Og her der har man også mulighed for at sætte et featured image på. Man har mulighed for at vælge en template. Man har mulighed for at sige, at den her den hører under hierarkisk under en anden side. Og det er stort set det, man kan med de her templates. De er interessante, fordi man kan vælge at få fjernet den her sidebar eller menu ude i siden. Ved f.eks. at vælge den her showcase. Man kan også vælge at få med sidebar, altså det vil sige, at der er en menu ude i siden. I det her tilfælde, tror jeg, lige sådan der, vælge showcase. Og når jeg publicerer den, så vil den så optræde herop i vores menu under portfolio. Sådan der. Og som vi ser, så er nu det hele fjernet herude. Der er ikke nogen menu ude i siderne. Eller en sidebar, som det også hedder. Og på samme måde som vores post, så kan vi se, at diskussionen også er slået fra her. Og det er en af de ting, som godt kan irritere nogen, det er, at man kan komme til at få det her kommentarfelt op på sider, som man ikke ønsker at have kommentar på. Ja. Hvis det er, at vi skal kigge lidt på Mika Library. Her der har vi mulighed for at gå ind og se, hvad det er for nogle billeder, eller video, eller lyd, der er uploadet. Og her, der kan man så klikke på et stykke media, og så kan man så se, hvad det er for noget, der er angivet for det. Og man kan gå ind og rette billedet, det vil sige, man kan skalere det, og crop det til, og så videre. Og man kan lave, thumbnails og forskellige ting. Her der har man selvfølgelig også mulighed for at slette det.
Og man kan se, hvor er det brugt henne. Der kan man, på den måde kan man også få ryddet op i sine billeder, hvis man nu har uploadet flere versioner af det samme billede, og så kan man se, om der er et, der faktisk ikke bliver brugt af nogen, jamen, så er der en god anledning til lige at få det slettet. Links handler om, om det der. Se her, der har vi nogle standard links, der er lagt ind i WordPress-installationen. Links, de optræder. Hvis man hopper ud på forsiden igen. Links optræder herovre. Links kan komme til at optræde herude på forsiden, hvor man kan tilføje dem ved det, som hedder en widget. Hvis jeg lige skulle hoppe derned og vise, hvordan man sætter sådan en ind, så vil det være sådan ens main sidebar. Der kan man så smide den her ind. Sige, de her links, de skal nu vises ude i vores sidebar. Og som vi kan se her, så er de så kommet herned. De hedder så block role, som er det, som man oprindeligt kaldte de her links inden for WordPress-blogging. Og hvis vi går ind under links igen, så kan vi se, at de ligger under en kategori, der hedder block role. Og man kan så oprette alle de kategorier, man ønsker, og på den måde kan man få vist forskellige blokke af links. Så hvis jeg går ind og bare lige sletter en af dem her, skulle det gerne være til at se hernede, at den nu er forsvundet. Så hvis man har brug for at have en række af links i f.eks. i sin sidebar eller i sin footer eller et andet sted, så kan det være et fint sted at gå ind og oprette dem her, og på den måde kunne administrere dem. Kommentarer er selvfølgelig de kommentarer, som er kommet ind på vores indhold. Og i det her tilfælde, der har vi en enkelt standard kommentar lagt ind. Og hvis vi nu går ind og ser, så kan vi se her, der har vi under Hello World en kommentar. Og det er så den kommentar, der er hernede. Det er den, der er tilgængelig herindefra. Og kommentarer er selvfølgelig det, der holder en blog levende. Man skal være opmærksom på, at der kan også komme en del spam. Og der er også risiko for, at der kan komme nogle sikkerheds-issues ud af det. Så hvis det er, at man ønsker at fjerne den her, så kan man så bare trash den. Og herude vil den så være forsvundet. Nu er der så ikke nogen kommentar på vores blog. Det var lige ganske kort om hvordan man håndterer indholdet i WordPress. Hov, nej, jeg glemte lige en enkelt ting. Jeg lovede jo at vise, hvordan man kunne ændre kategorierne, navn på kategorierne, og specielt den kategori, som hedder Uncategorized, og den finder man hernede under Categories. Og her der kan man så gå ind og rette navnet på sin kategori. Og jeg vælger at kalde min kategori for blogindlæg. Og så er det også vigtigt lige at ændre den her slug, som det hedder, altså det navn, der kommer til at stå i URL'en. Og specielt i forhold til søgemaskineoptimering er det vigtigt, at den hedder noget, som er sigende. Og det kunne for eksempel hedde for blogindlæg. Hvad med at skrive EEO i den her i sådan en slug. Og så kan vi opdatere den. Og så kan vi se, at den hedder en blogindlæg. Og det kan vi se, at den er ikke mulig at slette den, eller gøre noget med den, fordi det er vores standard kategori. Og det gør så, at de blogindlæg, som vi opretter, som vi ikke kaster i nogen kategori, de bliver automatisk kastet ind i den her kategori. Så når jeg går ud på min forside og klikker på den her, vil jeg kunne se, at jeg har min categories, de nu ændrer til at hedde blogindlæg. Så skal jeg klikke på den her blogindlæg, så kan jeg få alle dem op, og der er så kun et i øjeblikket, som har at gøre med blogindlæg, og så kan jeg klikke på den her teknologi, og så får jeg alle dem op, der har noget med teknologi at gøre. Så tror jeg, det var det. Så er vi nu klar til at gå videre.
og kigge på, hvordan vi kan ændre på appearance i WordPress.